Vi kører. Nye dage, ny lækkerhed, ikke? Og vi er jo stadig i Twitter-krise. Jeg brugte Twitter en lille smule her til morgen. Meget, meget lidt. Jeg prøver at lade være. Ja, så jeg er jo ikke opdateret, hvad der sker. Ja, normalt, når man går ind til videoen, så har jeg en idé om, hvad der er sket. Og det har jeg ikke rigtigt, vel? Kun lidt. Så jeg føler mig fuldstændig, altså, jeg har som om, jeg ikke ved noget om transfervinduet. Vi må håbe, at de ændrer sig, fordi at, så transfervinduet er ødelagt for mig. Det er ødelagt. Altså den der hype, der var med, vi sidder lidt til nyheder, okay, hvad sker der, og så videre. Vi vidste altid, hvad der skete. Men det ved vi ikke mere, fordi at moskemisten har lagt en begrænsning på, hvor mange tweets man kan læse. Og så kan I se, at hvis man læser for mange tweets, så står man og rammer sit limit, og så kan man ikke læse mere. Så kan man ikke læse noget som helst. Så låter siden ikke, vel? Så ja, det er fandme ubehageligt. Men vi er her alligevel. Lad os se, hvad der sker. Så det er ærgerligt, Beppe, men vi må jo... Ja. Jeg er stadig helt i chok over det. Det er jeg. Men vi må gøre så godt, vi kan. Og så må jeg lade være med at læse Twitter. Så må vi kun kigge på Twitter, når vi skal lave video. Det er det svære kompromis, vi skal have. Ikke? Det er kompromiset, ikke? Nå. Ham her, Manor Solomon, han er i London i dag for at færdiggøre sit lægetjek, ikke? Ja, det siger han den her uge. Og signe som ny Tottenham-spiller. Det var ham, der skiftede fra Shakhtar. Altså, jeg har selvfølgelig aldrig hørt navnet før, men det er i hvert fald det, der foregår i Tottenham. Og han var på lån i Fulham, så vi kan se hernede på logoet. Ikke? Jeg tror, det var det, vi så i går. Så ja, han kender vi ikke. Og det er måske derfor, Tottenham de aldrig rammer toppen, fordi de tegner sådan noget her. Og godt, det viser, at han er verdens bedste jo. Men ja, det er svært, ikke? Det er svært. Brighton arbejder på at sejre en, der hedder Calvin Bassey. Ham kender vi ikke. Ham ved jeg ikke. Han kender ikke, men han er fra Ajax åbenbart. Fint nok, hurtigt videre. Og så er der ham her, Demidal. Spiller han ikke i Juve på et tidspunkt? Demidal, jeg ved ikke, hvad man siger det. Jeg kan ikke tyrkisk, for helvede, okay. Har de spillet i Juve? Han spiller i Juve, det er rigtigt. Okay, men han har ikke spillet så meget i Juve, okay. Det er en lidt mærkelig karriere her, på at sige, altså. 12 kampe her, 3, 26, det er så kun lige kampe, men alligevel det. Ja, det er sådan lidt, det er lidt kogt, ikke? Det er lidt kogt, så okay, han er ikke så vigtig. Han er ikke så vigtig, vel? Men ham vil Inter gerne have, fordi at de ikke kunne få Azpilicueta, de har lige fået ham der Bissek derfra, eller hvad han hedder, fra AGF, det er rigtigt, men ja, de skal så have noget, de skal have noget mere centerback, åbenbart, fordi at Azpilicueta skiftet til Atletico Madrid. Ja, ikke? Inter vil snakke senere med Atalanta. Deres prioriteter er ham der Fratesi og Lukaku, som jo stedet er ejet af Chelsea. Aston Villa er klar til at sælge Dendonker, hvis der kommer et ordentligt bud. Han har en lang kontrakt. Der er stor konkurrence i Aston Villa hurtigt videre, ikke? James Trafford er i gang med at skifte til Burnley. Det kan vi ikke tage. Okay. Niveauet, ikke? Altså, de niveauer handler vi på. Det er ikke de store navne lige nu, vel? Victor Badabadaba. Ja, Coventry. Han er i gang med at skifte til Coventry. Eller han, Sporting vil gerne sejne ham. Okay. Vi er videre, ikke? Og Manchester City er i gang med at forberede bud på Guardiola. Ja. Og vi har også snakket om det. Det er noget af det værste, der kan ske i fodbold. Det her, ikke? Fordi de vandt The Treble sidste år på fuld snyd. Og de vinder også The Treble i år. Premier League bliver en joke. Og Champions League kommer de til at vinde igen også nemt. Du kan ikke rigtig gøre noget mod det her. Vel, det eneste man kan sige, at altså, hvis Real Madrid og Casani og Mbappé, så har de en chance. Men Real Madrid har heller ikke nogen chance mod Manchester City. Jeg sagde det jo også sidst. Før de skulle mødes i returen. At de har ingen chance for at vinde. Selv første kamp blev 1-0. Jeg sagde, at de har ingen chance. De tager 4-0. Der er ikke noget at gøre. Du kan ikke gøre noget mod det her snyd her. Du kan ikke gøre noget mod, når du får lov til at snyde så meget. Ja. Det kan du ikke. Så ja. Det ligger jo også en dæmper på fodbold. Ikke? Altså, nu hvor at Twitter er så nederen,
så kunne det jo være en god mulighed for mig at ligesom sige, nå, men så var det det. Ikke? Så kunne man så stadig lave hold.dk og så videre, men så simpelthen stoppe med at lave video på fodboldkanalen, fordi det er så deprimerende. Det ser ikke ud som om, der kommer nogen ændring på, at det stadig er fuskeholdet, som kan, hvad hedder det, dominere igen, ikke? Altså, de vil fortsætte med at vinde Premier League, og de vil fortsætte med at vinde Champions League hvert år, ikke? Det vil de gøre. Der er ingen konkurrence i Premier League. De vandt, altså, med 4 runder tilbage sidst. Med 4 runder tilbage vandt de. Så er Arsenal, at de førte 262 dage, eller meget det var. Så vandt de lige med 4 runder tilbage, og det bliver det samme næste år. Ja, Gündogan har forladt klubben, ja. Men det er lige meget. Fordi så spiller Foden bare mere, eller et eller andet. Ikke? Det er ligegyldigt. Ikke? Så ser jeg lige så Laporte, og så får de ham herinde, ikke? Og så bliver det endnu bedre. Ikke? Altså, det kommer til at blive det samme. De har, der er nogle hold, der ikke har en angriber. Real Madrid har ikke en rigtig angriber. De har Rosello, som er selvfølgelig okay, men ikke på det niveau, vel? Hvad hedder det? Bayern har ikke nogen angriber. Chelsea har ikke nogen angriber. Vel? Og så i Manchester City, der har de Haaland og Alvarez. Ikke Alvarez, som slet ikke engang kommer på banen i Champions League-finalen. Men der er ikke noget, du kan gøre mod det der. Der er ikke noget, du kan gøre mod det. Der er ikke andre klubber, som har, som kan have Alvarez siddende på bænken. Som jo er, han er den bedste angriber i Argentina, ikke? Altså, hvis du lige glemmer med at sige, ikke? Og også bedre end Martinez, ikke, fra Inter. Så altså, det kan du ikke, det kan du ikke kæmpe mod, hvad? Du kan ikke kæmpe mod, at der bliver lavet en klausul i Haalands kontrakt, da han var i Dortmund, så han kunne skifte for 60 millioner. Det er klart, at dealen er selvfølgelig meget dyre, men selve transferprisen, den havde jo været over 250, men 200-300 millioner jo, ikke rigtig får ham for 60 millioner. Du kan se, det er jo også, det er noget, der har været planlagt i meget lang tid. Det har været planlagt i fire, måske fem år, at han skal skifte til Manchester City. Det er jo ikke noget, som, du ved, som, altså, det har været planlagt længe. Du ved, ikke? Og han får 900.000 om ugen i Manchester City i løn. Og jeg kunne se en Rashford, for eksempel, han får 300.000, så han tjener 3 gange så meget som Rashford. Og de tjener ikke nogen penge, mens jeg siger det, så det kan jo ikke lade sig gøre. Du ved, så der bliver snydt så meget med det hele, du ved, ikke? Sagt før Emiraterne overtog klubben, jamen der var det altså, vi kiggede på det, 4 point for at rykke ned. Sluttede de 4 point over ned i rykningsstregen. Så det bliver endnu en, altså en rigtig, rigtig, rigtig kedelig sæson i Premier League. De kommer til at vinde igen. De kommer til at få dommerhjælpen. Og Guardiola, han oplevede det selv på nærmeste hold, da de mødte Leipzig i Champions League, hvor Haaland laver, eller hvor de får et straffe. Der var ikke straffe. Okay. Så Haaland, han scorer næste mål, hvor han laver kæmpe frispark på målmanden. Det blev ikke dømt. Og så den tredje, som vi så, det var, at der kommer langbold op. Ederson kommer ud og giver et knæ i ryggen på angriberen. Han giver knæ i ryggen ud på fældet, eller sådan. Der er rødt kort til målmanden jo. Men så fordi det er korrupt, så får Werner, så Timo Werner, får et gult kort for at brokke sig. De fik ikke engang en frispark. Du ved, altså, lad os sige, at de ikke får rødt kort. De fik ikke engang en frispark for, at man giver ham et knæ i ryggen, målmanden. Der er rødt kort. Han er sidste mand, målmanden. Der er rødt kort. Du ved. Du kan jo ikke gøre noget mod det der, vel? Og når de har brug for et straffe, når det ikke lige går, du ved, jeg kan ikke huske, om det var kamp mod Fulham, eller det var de mødt. Så kunne de ikke score, du ved, det lykkedes bare ikke den dag, og så fik de straffe i 90 minutter. Du ved, altså, man bliver træt af at se på det. Du bliver træt af at se på den åbenlyse korruption, ikke? Så ja. Når du kan have en trup, hvor du bare kan købe Philips, du køber Philips, og så går du bare ham røget ud på bænken, og så er han glad. Så er han glad. Når de interviewer Philips, så siger han sådan, det ideelle scenarie, det er, at vi fører 3-0, så jeg kan komme på banen og få 5 minutter. Så er han glad.
du ved, de køber jo spillerne, sådan så at de andre ikke kan købe dem, og så sætter de dem bare på bænken, for eksempel Alvarez. Så har de verdensmesteren, så sætter de ham bare på bænken, sådan så at de andre klubber i hvert fald ikke har ham. Og så giver de ham en eller anden grotesk løn for at være bænkevarmer. Du ved, en eller anden løn, som de ikke har råd til at give ham. Du ved, vel? Der var også lige fremme her, at de snyder med sponsoraterne igen, som de er blevet dømt for. De snyder jo med det hele. Ikke? 115 sigtelser fra Premier League. Og, det, og når de har sigtet for 115 ting, jamen, så er det jo ikke 115, som er 115 ting, de gør forkert. Jamen, så er det jo 500, og så er det jo 1000 sigtelser. Men det er så bare ikke alt, de har fundet ud af, vel? Ja. Det er deprimerende, det er det, fordi der er ikke nogen konkurrence i fodbold. Så kan vi snakke igen om tredjepladsen og fjerdepladsen. Nå, det er da spændende. Men altså, det handler om, hvem der vinder, ja. Det handler om. Det handler jo om at vinde. Ikke? Det er ligesom, når vi ser Tour de France nu, så skal der gerne være spænding om første og anden pladsen. Det har vi lige nu. Det er også meget sjovt at sige, at der bliver nummer 5 og 6 og 7 og 8. Ja, det er da meget sjovt. Det indrømmer, at det er det. Men hvis der ikke er spænding omkring sejren, så er det ligegyldigt. Og der var intet spænding i Premier League. Vi vidste altid godt, at Manchester City ville komme tilbage og vinde. Vi vidste det altid. Og der var heller ikke noget spænding i Premier League. De tabte ikke én kamp, eller i Champions League. Der var ikke, de tabte ikke én kamp. Men, og så var der masser af kampe, der blev udgået. For eksempel mod FCK, hvor de slappede af stedet med lorte hold. De chillede ikke, de skulle bare igennem kampen. Ikke? Så ja. Det bliver virkelig kedeligt næste sæson i Premier League. Hvis du tænker, at nu bliver det godt igen. Nu bliver det spændende i Premier League. Så er der ingen chance, og der er ingen chance, hvor de heller ikke vinder Champions League igen nemt. Den eneste grund til, at de ikke har vundet 3 år i træk, det er fordi, at de skulle have vundet Champions League 3 år i træk. De tabte jo i finalen mod Chelsea, fordi de har stillet op uden defensiv midtbanespiller. Og så året efter, der tabte de, fordi Real Madrid scorer 2 mål på 1 minut. Og så gik de forlænger, hvad som har fik straffe. Ellers så har de også vundet den. De har vundet nemt over Liverpool i finalen. Og så vandt de så nu nemt over Inter i finalen. Ikke? Nemt. Det var nemt. Det var nemt mod Bayern. Det var nemt mod Real Madrid. Det var nemt. Det var jo. Der var ikke engang spænding i nogle af kampene. Vel? Det var der ikke. Der var ikke noget spænding. Så ja. Der var, og Guardiola han vidste også godt, inden han ville vinde. Han vidste godt mod Real Madrid, at det ville blive en joke. Og når du spiller mod Real Madrid, så Manchester City. Når du møder Real Madrid sidste års vinder, når du ved, at det bliver nemt. Guardiola vidste, at det her det ville blive rigtig, rigtig nemt mod Real Madrid. Jamen, så er der jo ikke noget tilbage af sporten. Vel, når man møder verdens største klub, ikke, og man ved, at det bliver nemt, fordi man har købt sig til det. Eller ikke, man har købt sig, ikke engang købt, man har støttet sig til det. Man har betalt dommerne til det, du ved. Ikke? Altså, det ved man. Den eneste grund til, at Real Madrid scorer i første kamp, er fordi Vinicius lavede en genialitet. Det var sindssygt, at nogen har sparket den ind. Men altså, du har brug for at lave en worldy hver gang. Ikke? Altså en world, altså det, man laver sådan en, du ved, noget som aldrig sker. Ikke? Det var sådan en helt sådan mirakelskud. Ikke? Det er det, man har brug for hver gang. Det er købt, det er korrupt, og dommerne er købt, og det er korrupt også. Altså, så der er intet, du kan gøre. Selv spiller dårligt, så får de alligevel sejr. Okay? Og hvis man skal have en chance for at vinde mesterskab, jamen, så lad os sige, så der kommer nogle kampe, for de kommer ikke til at vinde hver kamp, vel? Så kommer nogle kampe, hvor de spiller uafgjort, taber de måske, de tabte til Brentford, så taber de måske. Men selv hvis de taber, jamen, så er det ikke nok, at de bare taber 1 kamp, eller 2 kampe, eller 3 kampe, eller 4 kampe. Du ved, det er ikke nok. De skal op og tabe sådan en 7-8 kampe, og det er jo helt urealistisk. Det er realistisk nok, at de taber en 2-3 stykker, 4 stykker. Ja, det er da realistisk nok, men de kommer ikke til at tabe 8 kampe. Det kommer de jo ikke til. Og de kampe, så kommer til at spille uafgjort, jamen så kommer det til at være sådan, at de har bolden i 85% af tiden, måske 90% af tiden, og de kommer til at have 30 skud, og modstanderholdet kommer til at have 1 skud, og så bliver det måske 0-0. Eller 1-1, skruer de på deres ene chancer. Så alle de kampe, du ser med Manchester City, der er der heller ikke noget spænding. Selv hvis de taber kampen, Så har de stadig klar at være det bedste hold, ikke? Og har haft bolden i 90% af tiden.
Så en ting er, at de vinder, men også måden, de vinder på. Nej. Det er, ej, men det er simpelthen, cancer for sporten. Det er det, ikke? Så det er også derfor, at vi prøver ligesom, at finde gejsen, og vi prøver ligesom at, yeah, hvad så, mand? Og nu skal vi se fodbold og så videre, ikke? Og så kommer det her fuskeri, der ved, ikke? Når man allerede ved mod Bayern og Real Madrid, at det bliver nemt, jamen, så har man jo ødelagt sporten, jo. Når man allerede ved, at det bliver en joke, det vidste han godt. Han vidste godt, at det bliver nemt. Det vidste han godt. Og de har vundet Champions League 3 år i træk nu. Husk det nu. De har vundet Champions League 3 år i træk, man kan sige. Det har de gjort. Det er 3 år i træk, de har vundet. Jeg ved godt, det kun er én. Men som sagt, de har vundet 3 år i træk mod Chelsea. Der tabte han 17, og så har de vundet den finale. Det har de vundet nemt. De var klar bedst, ikke? Det er klart. Og så, ja, så har de også vundet. Men fordi Rodrigo scorede 2 mål på 1-0, tabte de også den. Så de har faktisk vundet Champions League 3 år i træk, Manchester City. De vundet 3 år i træk. De vinder Premier League hvert år. De har vundet, hvad? Er det 5 ud af 6 år, de har vundet? 5 ud af 6 år, de vinder. Og så i år, så bliver det, når de vinder igen, så er det 6 ud af 7 år. Og det kommer nok til at blive endnu nemmere i år. Fordi Arsenal får nogle nye signings. Ja, og så videre. Men Liverpool kommer ikke til at kunne være i nærheden af mesterskabet. Nej, det har ikke. De har ikke engang nogen angriber. De har ikke nogen målmand. De kan jo ikke gøre noget. Vel? De har jo ikke nogen chance for noget som helst. Vel? Chelsea starter forfra. Newcastle har heller ikke nogen chance, vel, for at vinde mesterskabet. Der er ikke nogen modstand i ligaen. I verdens bedste liga. Der er ikke nogen modstand. Fordi de har ødelagt det hele. De køber spillere. De har køber Alvarez til 0 kroner. De får Haaland også til 0 kroner. De giver Haaland en urealistisk høj løn. 900.000. Det tjener de. Og man skal også på, at man siger, at det er en af de klubber, der tjener mest penge. Fordi de har ikke nogen fans. De har ikke noget historie. De har ingenting. De har kun, at i 2008, der fik de nogle oliepenge, og så har de snydt sig til det hele. Det er brudt alle regler. Ikke set der Premier League. Så kan man så spørge sig selv, hvorfor selv fodbold? Nej, det er ja. Samtidig med, at jeg så heller ikke kan læse Twitter nu. Ja, men så... Så ser det svært ud, ikke? Det gør det, ikke? Det ser svært ud, nice og så videre, ja. Det ser svært ud, ikke? Det gør det. Der er ikke rigtig noget spændende her. Og jeg synes også, at det er også det her med, når Saudi-Arabien kommer ind her. Når Saudi-Arabien også kommer ind med alle de her penge her, altså, så er det også bare... det er bare latterligt, ikke? Om vi skal sidde og håbe på, at United... Vi skal sidde og bede en lille bøn for, at United bliver overtaget. Af Qatar, som det er ulækkert jo. At United bliver overtaget det. De sidder hernede med... De sidder alle sammen hernede med dollargriner, ikke? Fodbold, min dame her, det bliver... Bunden bliver ramt, ikke? Det gør den. Den bliver virkelig, virkelig ramt, ikke? Når man kan møde Real Madrid, og bare vide, at det bliver en joke. Når jeg går ind til anden kamp mellem Real Madrid og Manchester City, og det bliver et første kamp, og jeg så kan sidde og lave en prediction-video og sige, at Real Madrid har 0% chance for at gå videre. Så er der noget galt med fodbold, og vi snakker altså, det er Benzema, det er Modric, det er Kroos, det er det hele, der har været, ikke? Det er Camavinga, Tchouameni, det er det hele, det er Militao, det er Rudiger, det er Vinicius osv. osv. Det er ikke små ting, de møder. Men når du alligevel med en så god trup, allerede kan vide Courtois på kassen, det er ikke små ting, vel? Når du med så en god trup kan vide allerede, inden kampen starter, at der ikke er nogen chance for Real Madrid går videre. Det er ikke sådan så, at de vinder 2-1 eller 1-0 eller et eller andet. Du ved allerede, før kampen går i gang, at Real Madrid ikke har nogen chancer. Det ved du allerede i Champions League semifinalen. Der ved du, at Real Madrid ikke har nogen chance for at vinde. Det var det, vi predicted inden. Ingen chance. Når man ser fodbold, så skal der jo gerne være en anden form for mulighed. I Champions League finalen, der var en, der heller ikke i nærheden af at vinde. De var ikke i nærheden af noget.
Det er klart, at på papiret så ser 1-0 fint nok ud. Det kunne lige så godt blive 3-0. Det kunne lige så godt blive 4-0. Det kunne lige så godt blive. Du har en Champions League-finale, hvor du ikke engang har brug for at sætte Alvarez ind. Det har du ikke engang brug for. Ja. Så det kan godt være, at det står 1-0 på papiret, men det blev nærmere 3-4-0, ikke? Ja, ja, det er nederen fodbold. Fodbold, det er ødelagt, mine damer her. Det er det. Det er ødelagt. Det må vi erkende. Det må vi erkende. Jeg tror ikke, der er så meget her. Caicedo, ja. Tuchel vil gerne have ham der. Thuram her. Ja, der var noget stort på bare til Liverpool på et tidspunkt, men ja. Ramsey måske på vej tilbage til Cardiff, ja. Så er det her Aronson på vej tilbage til Union Berlin, ikke? Og Schalke snart tilbage til, eller snart, Schalke snart skifter snart til Leverkusen, når det kan være, den er connected, ikke? Og så igen, så bruger vi bruger tid på at læse det her lort, ikke? At, nu kan vi ikke, hvordan jeg siger det der Eti, ja, det er lidt bange for at sige det her, ikke? Vi kalder dem bare Eti, ikke? De vil gerne sige både Morata og Coutinho. Det er Jared, han er lige blevet ny manager dernede, ikke? Så sidder vi og bruger tid på at læse, hvilke spillere, der skifter til Saudi-Arabien. Det er så det, at transfervinduet har udviklet sig til nu. At de har udviklet sig til en masse oliepenge med i ligegyldig liga. Det er det, som fodbolden har udviklet sig til. Fodbolden, det handler bare om oliepenge, om korruption og at snyde så meget som muligt. Det er desværre det, som fodbold det handler om. Ikke? Det er det. Prøv at se, hvor mange der er gammel at skifte til Saudi-Arabien. Prøv at se Messi. Hvor er Messi henne? Han er i Miami. Prøv at se Busquets. Han er også i Miami nu. Og så videre, og så videre. Ikke? Så enten skifter man til Saudi-Arabien, eller så skifter man til USA. I to ligaer, som er ligegyldige, hvor det kun handler om at tjene penge. Og hvor at fodboldklubben, for dem handler det også om at tjene penge. Ikke Saudi tjener ikke nogen penge, vel? Hvad er det ikke, vel? Men de har nogle andre dagsordner. Inter Miami, det handler også ligesom om at få sat Inter Miami på holdkort. Okay, vi har Messi, du ved. Men ligaen er ikke interessant. Der er ikke nogen prestige i at vinde MLS. Det betyder ikke noget. Det svarer til at gå ned i brugsen og købe en fucking hende på brugs. Altså, det er jo det svarer til, ikke? Niveauet er også generelt for lavt i MLS, ikke? Du ved, ikke? Det er lavt, ikke? Ja, damer og herrer, fodbold, det er hul i hovedet. Man kan gå ind til en Champions League-finale mellem Manchester City og Real Madrid, og du ved, at Real Madrid ikke har nogen chance for at vinde. De har ikke nogen chance, at det kommer til at blive det samme i år. Ja, så bliver det kedeligt. Det bliver sådan, at Manchester City kommer til at vinde Champions League de næste 9 ud af 10 gange, og Premier League også i hvert fald 9 ud af de sidste 10 år. Det kommer de til. Det er det samme tilstand som i Frankrig, det er det samme tilstand som i Tyskland. Det er Premier League glad om til, fordi at de kan få lov til at snyde. Klubben er godt kørt, de har nogle rigtig dygtige folk, som er rigtig gode til at snyde. Alle er on the same page. Guardiola, han er også en kendt snyder. Han er jo dømt for doping jo, ikke, i sin karriere. Han elsker det der. Han er selvfølgelig klar, sådan er det jo også i cykling, bjerneri, så Rolf er dopet, og alle sammen er dopet. Armstrong er selvfølgelig også dopet. Hvis du skal vinde i topsport, hvis du skal vinde i nogen som helst topsport, så skal du snyde. Det kan ikke lade sig gøre at vinde på allerhøjeste niveau i sport, uden at snyde. Det er klart, at Vingegaard er selvfølgelig også monster dopet. Men hvis man gerne vil se det, så er det noget, man skal leve med. Hvis man gerne vil se Premier League, så skal du leve med, at Manchester City de snyder. Du skal leve med, at Chelsea de snyder. Du skal leve med Newcastle, de snyder. Det skal du leve med. Du ved, ikke? Det skal du leve med, hvis du skal se det. Så skal du bare acceptere det. Du skal acceptere, at det er korrupt. Selvom vi har fået var, så skal du acceptere, at fodbolden er korrupt, ikke? Det skal man kunne acceptere, ellers så kan man ikke se det. Men det er sådan, det er. Desværre, ikke? Så ja. Ja, det er helt sygt. Det er det. Det er helt sygt. Så ja, der sker ikke så meget lige nu. Det gør der ikke. Der sker der ikke så meget transferland lige nu. Det gør der ikke. Så ja, det er deprimerende. Det er det, ikke? Når man tænker over dem igen. Jeg forstår godt, at man sidder derude og siger, nej, nu må vi komme videre, fordi du ved, det kan være deprimerende i livet hele tiden at skulle være negativt indstillet. Det er også derfor, at det er bedst at have en YouTube-kanal, for eksempel, hvor du er glad og positiv osv.
hvor jeg prøvede her de sidste måneder, og så... Så der er egentlig en streamer, det er, jeg siger kun engelske streamers, ikke? Der er egentlig et par streams, jeg egentlig gerne vil se. Der er faktisk to streams, jeg gerne vil se. Nu nævner vi ikke navn på, det er engelsk. Det er kun engelsk, det er ikke dansk, jeg vil gerne streame, det gør jeg ikke, vel? Jeg vil egentlig gerne se streamen. Det vil jeg egentlig gerne. Men jeg kan ikke klare det der fake positivitet. En ting er, at man har en positiv stream og så videre, at man er positiv og så videre. Det synes jeg er okay. Det er da fint nok. Hey, hvad så? Vi fucking kører den. Men det der fake positiv, hvor man altid er positiv. Altid. Alt er cute. Alt er godt. Hele tiden. Altså selv Josefine Simone, der er der jo ikke altid positiv. Der er også nogle gange noget negativt. Det ved. Det der med, at alt er rosenrødt hele tiden, det kan jeg ikke. Altså, det kan jeg ikke. Det er simpelthen, det er helt sygt. Jeg får det fysisk dårligt, hvis jeg skal se en, som hele tiden, hvor det hele tiden er positiv. Det kan jeg ikke. Men det er klart, det er nemmere at leve i en fake verden, hvor alt er godt, alt er kørt hele tiden. Det er nemmere at leve i den, end at leve i virkeligheden, og forholde sig til, hvor meget der bliver støttet i fodbold, hvor korrupt det er. Det er selvfølgelig, det er nemmere, ikke? Så ja, lad os snakke lidt senere, og se om der er sket noget på transfermarkedet. Men det er en klar mulighed, at vi ligesom, når Premier League starter, så vil jeg stadig følge med hver dag, jeg vil stadig følge med på livescore, jeg vil stadig følge med i, hvordan det går, og så det kan jeg ikke lade være med. Ikke? Det kan jeg ikke lade være med, men der er ikke rigtig noget at se frem til. For der er ikke noget hold, der kommer til at have en chance mod Manchester City. Selv hvis Arsenal, eller lad os sige Liverpool, fører Premier League i periode 5 runder, 10 runder, 20 runder, så bliver det alligevel fucked. Og selv hvis de så vinder mesterskab på mirakler, ja, men så er det allerede afgjort, hvem der så vinder mesterskab næste år, så kommer de så tilbage med Manchester City og vinder der igen, ikke? Ja, det er kedeligt. Det er også kedeligt i Spanien, hvor der kun er Real og Barca. Så er det så heldigt, at de kan noget en gang imellem, ikke? Tyskland, Bayern vundet 11 år i træk i PSG. I Frankrig, der er der kun PSG, ikke? Altså, det er kedeligt. Det er det. Altså, fodbold, det er kedeligt. Vi vil gerne gøre det til noget kæmpe, fordi det er verdens største sport, men scenen er solgt i fodbold, ikke? Og korruptionen fortsætter på fuld hammer, ikke? Vi snakkes ved senere. Nu skal vi lige have en pause for at snakke om sandheden, ikke? Hej!